velkommen til Flirt med Josefine, til dig, der lytter med, og velkommen til dig, Mette Sommer. Tak, Jose. Du har charmeret dig ind i danskernes hjerte. Ja. Du har været med i Bachelor og Bachelorette, og der var meget snak om, at du kunne få alle fyrene til at føle sig set, men også skabe lidt jalousi. Ja. Og det glæder mig til at høre lidt mere om. Ja, jeg skal prøve at svare så godt jeg kan. Start med at sige, at grunden til, at jeg tænkte, det kunne være nice at tale med dig, fordi jeg faktisk tror, vi er meget ens på nogle punkter, og så også forskellige på nogle andre. Ja. Og man kan sige, at meget tydeligt lige nu er, at jeg sidder med tømmermænd, og at du er højgravid. Kæmpe tillykke med det. Tak skal du have, og tillykke med dine tømmermænd. Jeg misunder dig så meget. Ja. Jeg hører som en lille intro, om jeg må spørge dig lidt ind til dit personlige forhold til fløjt. Giv den gas. Hvilken form for fløjter er du? Jamen det er det, altså, og siden du spurgte, om jeg ville være med, så er jeg jo sådan, det ved jeg ikke, fordi jeg er sådan en, kan man kalde det en fuldtidsfløjter, uden egentlig at vide, at jeg er det. Ja. Jeg tror, det bunder i, at jeg som person er meget omfavnende og opmærksom, og jeg er også meget fysisk. Det er ikke, fordi jeg bevidst sidder og tænker, nu fløjter jeg. Du skal bare... Nu skruer jeg op for det. Nej, præcis, du skal med mig hjem. Eller hvad min agenda er. Det kommer bare til mig sådan ret naturligt. Og det er jo så det, jeg har fået lidt hug for senere hen. Ja. Har du været en flirter på forskellige måder? Fordi nu er du for eksempel gravid, og så er der noget med at være med i et reality show. Og sådan, selvom det er så meget naturligt for dig, kan du tune ind i, og har du flirtet på forskellige måder i dit liv? Eller sådan, nu sidder du her i dag. Jeg er ikke typen, der scorer i byen. Scorede i byen. Jeg var typen, der blev scoret. Ja. Så jeg har ikke sådan decideret prøvet at... Ej, det ville jeg egentlig ikke have troet. At sætte mig for... Nu skal jeg score ham der. Altså, det tror jeg ikke, men det er igen... Så du kan godt opfange stadig, hvilken energi, der bliver sendt ud. Det kan jeg godt. Stadig, det er ikke, fordi du bare sådan, når jeg går rundt, slet ikke er opmærksom på det. Der er helt klart tidspunkter, hvor jeg har tænkt, okay, jeg har sendt nogle forkerte signaler, det var ikke lige sådan, jeg daffer. Ja. Og hvor nu, der kan jeg se, fordi jeg er så gravid, der kan jeg se, at jeg får ikke det samme tilbage, som jeg gjorde dengang. Selvom du gør det samme, men fordi du så står med en gravid mave. Ja, egentlig, så kan jeg godt være sådan, altså, er det fordi, jeg er gravid? Er det fordi, altså sådan... Men det er egentlig lidt ærgerligt, synes jeg. Altså, fordi man så står og er gravid, så kan du ikke flirte med nogen, eller så bliver det taget dårligt imod på en eller anden måde, fordi det jo ikke virker som, at du netop har en scoreintention. Det er bare din energi og din udstråling. Præcis. Jeg elsker min kæreste, og det skal slet ikke lyde, at jeg går ud og samler appetit ude og spiser hjemme, og hele det der klichéagtige. Men det er da klart, eller ikke klart, der er nogle kvinder, og jeg er en af dem, der har brug for at få den der lidt ekstra sparkel. Og den får jeg da ikke lige i øjeblikket. Men så får jeg den så på en anden måde, og ofte igennem kvinder, der så siger, at man ser smuk ud, eller et eller andet. Ikke? Så det er en anden form for fløjt, hvis man kan sige det sådan egentlig. Som måske er sådan lidt mere kærlig, søsterhood-agtig. Ja, præcis. Ja. Okay. Nej, det er så godt. Jeg elsker det. Og jeg elsker også at snakke med folk, der faktisk har mange tanker om, hvordan de flirter, hvor man godt kan mærke, at det fylder noget i dit liv. Du går og tænker over det. Men det gør det da. Altså, også fordi jeg kan jo ikke gå ud og gå i byen og alle de her ting, hvor man jo får de der... den der opmærksomhed, eller de der endorfiner på en eller anden måde. Ikke? Men det er igen en ting, jeg synes, der bliver så tydeligt ved den danske kultur. Det er sådan, så er man gravid, kan ikke gå i byen, så er der bare ikke flirt til dig. Nej, jamen det er det. Ja. Nå, men det er en helt anden snak. Det sidste spørgsmål, som jeg nok faktisk synes er det mest spændende, er, hvordan har du lært at flirte? Jamen, det har nok igen været sådan lidt nogle behov, jeg har haft, og især i mine unge dage. Der havde jeg rigtig meget brug for bekræftelse. Nu har jeg lært at styre den og få den på nogle andre måder end nødvendigvis fra mænd og igennem fløjt og igennem byen og alle de her ting. Bruge min energi, fordi jeg har en meget positiv og sprudlende energi. Det var nok i gymnasietiden, tror jeg. Det var der, hvor brikkerne ligesom faldt på plads for mig. Ja. Eller mangel på samme, men ja. Jeg skulle til at sige, så bliver man bevidst om noget, men så skal man lige finde rundt i det hele. Efter gymnasiet, så fandt man noget, okay. I hvert afsnit, jeg laver, der er jeg ude at tale med danskere om fløjt i forskellige kontekster. Og hver gang jeg snakker med folk, så får jeg tit det her svar, jeg flirter ikke, for jeg har en kæreste. Der er rigtig mange, der faktisk slet ikke vil tale med mig om fløjt, fordi de har en kæreste. Og så derudover så har fløjt i parforhold fyldt rigtig meget for mig, men jeg vil gerne starte med at spørge, hvordan har det fyldt for dig, og er der nogle problematikker i det? Altså i forhold til mine tidligere forhold, der kunne det godt skabe lidt dårlig energi. Altså det her med, at man kommer hjem fra byen sammen med sin kæreste, og så fik jeg ofte at vide, at du stod bare og flirtede med whatever, Joachim hele aften. Det var mega nederen at se på. Eller også i byen, at der er nogen, der bliver uvenner, fordi man lige får snakket lidt for meget med en af det modsatte køn.
Og igen, jeg har jo ikke decideret stået og flyttet. Altså sådan, og det er virkelig hånden på hjertet, men det har måske set sådan ud. Og igen, fordi jeg også er fysisk, og har let til latter og alt det her. Så det har skabt noget, en del negativitet i mine tidligere forhold. Hvordan har det sat sig i dig? Altså, hvad har det startet for nogle tanker, når de her problematikker er kommet op? Jamen, helt klart frustration, og så igen bare bidraget med noget rigtig dårlig energi til ens parforhold. Og i forhold til Bachelor, der havde jeg jo muligheden for at se mig selv på tv, og så se mig selv faktisk flytte. Og hvordan var det at se det? Jamen, og det alle burde gøre det, skulle jeg til at sige. Men det er jo virkelig, også. Det er lidt sådan en wake-up call. Ja. Altså sådan, okay, der kan jeg godt se, at jeg lige fik lagt hånden på skulderen. Eller så du det ikke og tænkte, shit, var jeg god til at flytte? Jamen, var du ikke stolt af dig selv? Jo, men også... Eller kom der lidt en skam? Ja, der ligger der helt klart en skam i det. Og det tror jeg bunder i mine tidligere forhold. Så jeg har det også sådan, men okay, havde jeg det godt? Havde han det godt? Synes jeg, han var spændende? Og jeg kan svare ja på alle 3 ting. Ja. Jamen, hvorfor fanden skal jeg så sidde og skamme mig? Men alligevel er den skam der. Og igen, jeg har ikke holdt nogen for nar. Det var ikke det, der var min pointe. Det var ikke det, der var mit formål med at sidde og flytte, eller i mit hoved være venlig og imødekommende og omsorgsfuld. Men jeg tænker også, lige med Bachelorette, det er jo præmissen. Ja, det er jo præmissen, at ja. I skal da ud og give hinanden den her gode energi, og så ligesom se, hvad det bliver til. Jo. Men det er sjovt, at der så alligevel kommer en skam over det. Ja, jeg synes jo, det er meget uskyldigt at flytte. Men det kommer jo an på, hvad man tænker, inden man går i gang med det. Altså har man den her agenda, nu skal jeg ud og være min kæreste utro, eller nu skal jeg ud og have noget bekræftelse. Og det har jeg aldrig nogensinde tænkt, mindre jeg har været single, i forhold til bekræftelse. De forhold, du har været enige om, det er alle monogame straight forhold. Ja. Bare lige for at få sat rammen. Ja, yes. Og det er så også en stor forskel på os to, fordi du er sådan lidt mere vogue, og jeg er sådan lidt mere traditionel. Jeg tror, jeg vil lige uddybe lidt om det her med netop mit sådan syn på flirt og kærlighed, fordi, og det her med at være queer, fordi for mig, der blev det en meget tydelig ting, at jeg begyndte at reflektere over det, før jeg overhovedet havde en kæreste, før jeg overhovedet var gået i gang med at flirte, fordi jeg altid har været meget interesseret i det. Og jeg kan huske ligesom at have dårlig akavet seksualundervisning og starte i gymnasiet og være meget bevidst om sådan, vi er ikke gode til det her, og der er det er akavet for alle. Og derfor så jeg rigtig meget YouTube, og så sådan en amerikansk seksolog, der hed Shane Boudram, som er min guardist. Hun har lært mig alting. Fedt. Og en af de videoer, som jeg har set for 10 år siden, som ligesom satte sig i mig, det var, at hun snakkede om at være i et åbent forhold, eller være i et forhold, hvor flirt godt må eksistere. Og derfor så tror jeg, at min queerness, den er ikke startet som sådan en definition af, hvad er min seksualitet, hvem er jeg tiltrukket af, og hvem vil jeg have sex med. For mig er min queerness ligesom startet som jeg tager faktisk afstand til vores samfunds normer og forventninger om, hvordan skal vi være i forhold? Hvordan skal du elske andre, og hvad er rammerne, hvornår man kærester, hvornår man ikke kærester? Så min queerness handler meget om at træde et skridt tilbage, og ligesom blive bedre til at mærke efter, hvad er det for nogle relationer, jeg gerne vil have? Klart. Hvordan skal kærlighed og flirt fylde, frem for bare at være i de her relationer, som samfundet ligger op til? Det giver super god mening. Jeg lige vil fortælle dig, så kan du se, om du kan relatere til den. Måske lidt mere i en bachelorette-sammenhæng, men det her med at få folks kommentarer og skam lagt på sig. Et af sådan mine første forhold i gymnasiet var med en super sød fyr. Vi gik fra hinanden, men jeg elskede ham stadig. Ja. Selvom vi gik fra hinanden, og der skulle jeg ligesom blive bevidst om, selvom man elsker nogen, betyder det ikke, at man skal være sammen med nogen. Men jeg holdt rigtig meget af ham. Men gik i gymnasiet, og den gymnasiekultur, der ligesom var meget sådan en fuck ham, move on, ud og fest. Og jeg tror, det var første gang, jeg blev meget bevidst om, der er nogle måder, vi skal være i relationer på. Der er nogle måder, vi taler om det her på, og jeg skulle få tillagt, eller jeg fik tillagt mig meget sådan det er sådan her, du skal reagere, og det er sådan her, du skal have det. Og jeg havde ikke en fuck ham følelse, og jeg elskede ham stadig. Ja, så selvom det på en eller anden måde var et monogamt straight forhold, så blev jeg meget bevidst om, der er noget med de her normer, jeg ikke kan være i, og især i forhold til det, der blev rigtig svært, det var, hvordan andre skulle kommentere på mig og på relationen. I forbindelse med Bachelorette holder fyrene for nar. Sådan, det er jo ikke det, der var min agenda. Det var jo bare mig. Altså helt ren. Jeg tænker også, at imellem dig og fyrene var der jo ikke en dårlig Nej, præcis. energi. Det var alle andres syn på det. Ja.
Så selvom det ikke er en queer-historie, så er det bare pointen i, at vores samfundssyn og forventninger til, hvordan man skal være sammen, kan virkelig gå ind og påvirke og blive talt om på en negativ måde, selvom det har du fuldstændig der ikke er noget nødvendigt. det er jeg meget enig i. Men den man gør det. Præcis. Jeg har været ude og snakke med nogen og spørge dem om, hvad betyder flirt for jer i forhold? Må man flirte? Kan man flirte, når man er i et forhold? Så lad os lige prøve at høre, hvad folk siger. Okay, spændende. Må jeg spørge, hvad tænker du om at flirte, når man er i et forhold? Altså umiddelbart, så føler jeg måske, at mange vil sige, at det må man gerne, eller sådan, det er jo bare... Men igen, jeg tror også, det kommer an på, hvad definerer man som flirting. Er det at smile til nogen, som man synes ser søde ud? Sådan, det kan jeg ikke se, hvordan umiddelbart skulle skade nogen. Det tænker jeg, at de fleste synes er okay. Men samtidig kan man også sige, eller samtidig så tænker jeg i hvert fald, at der er måske ikke den største kultur for flirting herhjemme. Alle har måske en lille smule svært ved det, så derfor virker det også som en større ting. Jeg tror egentlig gerne, jeg synes, man må, hvis man sådan er enige om det, eller har en åben snak om, at det kan jeg godt lide at gøre, eller det kan ens partner godt lide at gøre. Så længe der sådan er ret åbne dialog om det, så tror jeg egentlig, jeg synes, det er fair. Altså jeg ved, der er nogen, der er meget. Det synes jeg overhovedet ikke er fair, men så er der måske også noget, man skal snakke om indbyrdes, hvis der er en anden, der har behov for det, eller synes, det er nice at gøre, tror jeg. Jamen, det duer slet ikke. Hvis man har en kæreste, så skal man slet ikke flirte. Fordi det er sgu farligt for forholdet. Jeg synes ikke, der er nogen anden grund. Man skal bare være trofast mod sin kone derhjemme. Ja, okay. Hvad tænker du om det, vi hører her? Altså lige den sidste der. Altså, det er jo ikke, fordi man ikke er tro ved, at man går ud og flirte. Synes jeg i hvert fald ikke. Ja. Jeg tror måske også, det er lige en disclaimer, vi skal sige, det er, at pointen med den her snak, vi har lige nu, det er jo ikke at finde ud af, hvad er det rigtige? Nej, overhovedet ikke. Det er overhovedet ikke en inspiration til, hvordan er det vigtige i vores liv. Og også lidt for at nedbryde lidt den der, det er forbudt at flirte, synes jeg i hvert fald. Hvis der er nogen, der sidder med en anden holdning, så er det helt fair. Og det skal, altså det er jo også sådan parforholdsmæssigt, hvad er man enige om der? Hvad fungerer for jer? Præcis. Ja. Men jeg synes ikke, at det er så skamfuldt, eller så bad, altså sådan, så slemt, så ulovligt, forbudt, whatever, i et parforhold. Hvad tænker du om? Fordi der bliver sagt, det kan skabe noget dårligt for forholdet. Præcis. Og det er jeg jo enig i. På hvilken måde? Fordi der tror jeg nemlig, jeg tænker noget ret andet, men jeg vil gerne høre, hvad er det af dårlige ting, jamen, jeg tror, det kan give? Altså, jeg taler jo af erfaring. Men jeg tror også, at det handler meget om, hvor man er henne i parforholdet. Altså, er der en god vibe, er der en god energi i parforholdet, og hviler man i hinanden og så videre, fordi mig og min kæreste, vi hviler meget i hinanden. Hvis jeg står og snakker med en fyr, så vil han ikke blive jaloux nødvendigvis. Nej. Men det er også, fordi vi er så sikre på hinanden. Men hvor i mine tidligere forhold, altså sådan... Så det er noget med den her jalousi, der kan... jeg tror, det bunder i selve parforholdet. Altså sådan, at der ligger en usikkerhed, der ligger et eller andet, en tvivl, usikkerhed er nok det rigtige ord. Men om det er i selve parforholdet, eller om det er i forhold til den individuelle, altså om det er ham, der er usikker i forhold til sig selv, og altså, jeg er ikke god nok, whatever, hun går ud og finder noget andet. Jeg synes, der ligger noget der. Som flirten kan gå ind og pille ved og gøre tydeligt. Ja. I det her syn på monogame forhold, der er det jo meget, at ens partner skal kunne give en alt. Jamen, din partner skal give dig tryghed og sex og kærlighed og det sjove og det hele. Nej. Det vil sige, hvorfor har du overhovedet behov for at flirte? Ja. Hvor jeg synes, jeg har altid undret mig over det, fordi de forventninger har vi jo ikke til vores venner. Vi ved jo godt, at man kan have det sjovt med nogle venner, for at have de dybe snakke med nogle andre, men når det kommer til ens partner og kærlighedsrelation, så skal man skal blive opfyldt i det hele, og så er det som om, jamen, hvorfor har du så behov for at flirte? Ja. Ej, det ville være så tarveligt af mig, synes jeg, hvis jeg skulle få min kæreste til at opfylde alle mine behov. Det kan han ikke, og det vil jeg heller ikke have. Altså sådan, det kommer der ikke noget... det vil jeg ikke. Nej, ikke for mit vedkommende i hvert fald. Jeg har brug for også at få noget andet fra mennesker, jeg overhovedet ikke kender. Ja. Om det er en god snak, eller om det er et blink i øjet. Altså. Selvom man så ikke er queer eller i åbne forhold, så tror jeg stadig i et monogamt langt parforhold, at flirten kan give rigtig meget, fordi den netop fjerner det her pres om, at ens partner skal give en alt. Ja. Og mit syn på det, den her filosofi, som jeg ligesom har startet for lang tid siden, det er også, at jeg tror faktisk, flirten kan give noget ret smukt til et parforhold. Det tror jeg også. Fordi, sådan som jeg ligesom tænker det, det er, jamen, hvis min
partner går ud og flytter og er glad og får god energi og bliver løftet op og har mere livsglæde, jamen, så kommer du jo også til mig med mere livsglæde. Selvfølgelig igen, hvis det ikke er en eller anden seksuel intention om at være utro, men det er jo ikke utroskab, og jeg tror også, det er det, mange forbinder flirt med utroskab. Man bliver nødt til at have en samtale om, hvad er utroskab? Det er jo heller ikke kun sex, det kan jo også være, hvis man whatever, alle mulige andre ting, og på samme måde, så kan flirten jo være meget, men jeg tror virkelig, man kan sætte sig ned, og det har jeg i hvert fald gjort, tænkt over, hey, flirten kan faktisk give noget positivt, og jeg tror også, jeg er vokset op med nogle stabile relationer, og ikke nogen særlig sådan tydelige kærlighedsforbilleder. Så jeg tror, jeg har også været bevidst om, at jeg vil faktisk gerne have et liv, der er fyldt med kærlighed, og er fyldt med gode relationer. Og det har jeg ligesom også tænkt, det ønsker jeg også for min partner. Altså, jeg vil gerne have et liv med så meget. Det kan godt virke sådan helt fjollet at sige, men sådan at prøve virkelig at manifestere det. Ja. At jeg vil gerne have meget kærlighed og god energi, og en af de meget praktiske måder at gøre det på, er at tillade flirten. Og tillade det spontane. Ja. Synes jeg, der skal være plads til. Det er også noget, jeg har fundet ud af. Okay, det kan jeg mærke, det har jeg brug for. Hvad kan jeg gøre ved det? Et er at være, som jeg er. Altså sådan heldigvis for det, at jeg er meget udadvendt og så videre. Men også at finde ud af, hvad er det, der betyder noget for mig. Og i forhold til jalousi, der ved jeg, at jeg selv skulle arbejde rigtig meget med det. Fordi det er i vores natur. Jalousi er en menneskelig, naturlig følelse og reaktion. Men jeg vil gerne arbejde med den, fordi den afspejler noget hos mig selv. Den afspejler ikke noget hos den anden og hos relationen. Det er en skyggeside. Det er det, så det bliver man nødt til at arbejde med. Og man har også jalousi i sine venskaber og sine arbejdsrelationer, men der kan man ikke stå og skabe sig. Nej. Der bliver man nødt til at internalize det og finde ud af, hvor er det ligger. Og det vil jeg også gerne tage over i en kærlig relation. I stedet for at lægge det på den anden, så sige, det er noget, jeg bliver nødt til at arbejde med, det er noget, vi bliver nødt til at snakke om. Ja. Frem for bare at give flirten skylden på en eller anden måde. Jeg synes, flirten meget kan få skylden, hvor det ikke er rigtigt, at det handler om. Nej, men det er en god samtale at have, altså i dit parforhold, tænker jeg, altså hvor fanden står du egentlig henne i forhold til flirt? Er du okay med at flirte? Ja, jeg er okay med det, men jeg gider bare ikke at se på det, fordi sådan er der også mange, der har det. Ja. Jeg har da ikke behov for at se, at min kæreste flirter med en anden kvinde. Og så igen, hvis han gør, eller hvis jeg har følelsen af, at han gør, så vil jeg være den første, der lige går over og klapper ham i måsen og giver ham et kys på kinden. Bare fordi. Altså men det sådan synes jeg egentlig er ret frækt, den energi, for der er lidt noget med, det er jo også at få lidt en fejst energi, og så kommer du lige at få lov til at markere dig. Forstår du frem for? Ja, men det er også fordi, at førhen, så var jeg blevet pisse sur over, og nu står han og flirter med. Men det er den sexenergi, du har en mand, andre vil snakke med, men det er din mand. Ja, altså den energi kan jeg også godt lide på en eller anden måde. Ja. Igen, fordi I hviler i hinanden. Og uden at skulle sige, skrid, bitch. Eller sådan, altså igen, den der dårlige energi, lad nu være. Gå nu bare over og klapper med måsen, kysser med kinden og siger hej til hende, der står og snakker. Altså. Mette, hvordan har du så arbejdet med den her jalousi? Hvad kan man gøre, hvis man sidder i en situation, hvor man godt kan mærke, fordi jalousi er ikke en rar følelse. Nej. Hvordan går man i gang med at arbejde med den? Ja, hvordan går man i gang? Det er måske... det kom automatisk, fordi jeg begyndte at læse til pædagog, og der havde vi jo psykologi, og jeg synes, at psykologi er mega spændende. Så havde jeg om neuroaffektiv udviklingspsykologi, og jeg kunne bare se, hvordan min hjerne ligesom var bygget op, og hvilke ting jeg manglede, altså i forhold til i forhold til hvad jeg gik ud og gjorde og så videre. Så igennem mit arbejde blev jeg klogere på, okay, der er faktisk en årsag tilbage til, at man måske ikke er blevet undervist i det her. Ja, og at man ikke har fået den kærlighed, som jeg har haft brug for som barn. Og det kunne jeg jo se igennem min uddannelse. Så helt klart dykke ind i, hvor kommer den der usikkerhed fra hos mig selv. Ja. Og noget med at educate sig selv, at det ikke bare, selvom det ikke går ind og finder ud af, hvor sidder jalousien i dig selv, så det er ikke fordi, du er den eneste, der er et problem, men faktisk, det kan jeg vel godt lide, du siger, at knowledge is power. Er nysgerrig på, hvorfor fanden er det, jeg er som... Og det er ikke et quick fix, overhovedet. Det er ikke bare lige at læse en bog og sådan noget, men det er fordi, whatever, et eller andet. Det er ligesom at komme clean over for sin partner, hvis det, i det her tilfælde. Jeg bliver så ked af det, at du stod og snakkede med hende i lang tid. Det så ud, som om jeg flirtede. Hvad for en følelse er det giver dig? Er det fordi I flytter, eller bliver jeg så utryg over, at du ikke kan lide mig lige så meget? Hvad handler det om? Ja. Jeg har, for netop at skulle arbejde med det, der havde jeg en periode i mit liv, hvor jeg også tog et meget aktivt valg om, jeg vil gerne være åben, så kan man kalde det åben forhold, men for mig der handlede det mere om, jeg bliver faktisk nødt til at udfordre mig selv, og
alle rundt om mig var meget sådan, det kan ikke lade sig gøre. Altså, jeg tager hatten af for dem, der kan. Altså, åbne forhold og så videre. Til at være i nogle forskellige relationer med mennesker, forskellige mennesker, og tage de her samtaler. Og det var ikke let, men det var en meget, meget vigtig proces for mig. Og det blev sådan et aktivt valg om, det bliver jeg nødt til at prøve af i en periode. Sejt. Ja, det var meget hårdt, men det? jeg synes, det gik godt. Og det, der er sjovt, det er, at de relationer, hvor det gik bedst, det var... fordi for mig, der har det aldrig virket at være i et forhold og så sige, vi har problemer, lad os være i et åbent forhold. Det fikser ikke noget. De relationer, hvor det virkede bedst, det var, hvor jeg mødte personen og sagde, hej, jeg har et åbent syn på kærlighed. Sådan her kommer, hvis vi skal være i en relation, så bliver det sådan en her relation. Ja. Og møde folk, der fra start vidste, at havde det på samme måde. Og det blev nogle så smukke relationer. Jeg har lært virkelig meget af det, og fået virkelig meget støtte i det, og meget blevet løftet i, at flirt må godt eksistere samtidig. Jeg skal ikke lukke mig selv ned. Men hvordan ændrede det så dit syn på, altså i forhold til jalousi og sådan noget? Altså hjalp det dig med det også? Ja, altså jeg tror... Okay, vildt nok. Jeg vil så sige, da jeg gik i gymnasiet igen, og det her tidspunkt, der var der også, det er som om, der er kulturen bare lagt op til jalousi, og vi sammenligner hinanden, og hvem er lækrest, og hvem scorer flest, og det er forfærdeligt. Ja. Og det sekund, jeg stoppede i gymnasiet, der var jeg virkelig sådan, jeg kan ikke være i den her energi længere, og igen dykket ned og også educated mig selv, jeg læser også psykologi nu, men blev ved med at følge hende her, Sharon Boodram, og læse de her ting, så det var virkelig et meget, meget aktivt valg. Jeg kan ikke have den her jalousi, jeg kan ikke have den energi i mit liv. Men at være i de her andre relationer, hvor vi skulle definere, hvad der var vigtigt for os, frem for at der bare var sat en ramme, det har jeg lært helt vildt meget af. Fedt. Og det er jo ikke, fordi man nogensinde kan fjerne følelsen af jalousi. Det er ikke, man kan heller ikke arbejde sig hen på aldrig at blive vred i sit liv, men man kan arbejde på, nu kan jeg mærke, det kommer, hvad er det? Det vil jeg ikke kunne. Jeg vil ikke kunne være i et åbent forhold. Nej. Og der tror jeg faktisk, at jalousien vil gå ind og trick mig. Den vil komme ind og fylde. Ja. Så det heller ikke om, jeg ved ikke, om jeg skal være i et åbent forhold senere i mit liv, men jeg bliver nødt til at mærke efter, og jeg bliver nødt til at tale om tingene, frem for bare at sætte mig i en ramme. En ting, der også bliver sagt i Voxpoppen, det er det her med, det er da egentlig okay at flytte, men det virker måske også lidt mærkeligt, fordi vi aldrig rigtig gør det. Så når det ikke er i vores kultur at flytte, så er det også lidt mærkeligt. Så virker det mærkeligt at få en kæreste og sige, nu vil jeg vildt gerne flytte. Ja. Så det, jeg lidt ser problemstillingen som, det er, at jamen, vi har et meget heteroseksuelt, monogamt syn på forhold og på kærlighed, og det gør det svært for os, så at flytte og øve os på det. Men altså, det kan godt være, at de siger, at vi ikke har en kultur, der tillader at flytte. Men nu har jeg alligevel gået i byen i en del år efterhånden. I byen er noget andet, synes jeg. Når folk først er blevet drunk. Jamen også bare sådan generelt, altså folk flytter. Men folk vil jo gerne. Ja, præcis. Og det sker altså. Så selvom vi siger, at vi er en kultur, der, nej, det er forbudt og så videre. Altså det sker. Vi taler jo bare ikke om det. Vi taler ikke nok om det. Men, Mette, nu vil jeg fortælle dig en historie. Jeg skulle til at sige, men så kommer der i forhold til andre lande og så videre. Og det er lige der, vi skal hen nu. Du kan lige mærke, hvor vi skal hen. Nu vil jeg gerne fortælle dig en historie fra Sydamerika. Og så kan vi prøve at se, at det er det samme som flirt i Danmark, for det er det ikke helt. Nej. Okay, jeg er i Sydamerika med en kæreste for mange år siden. Og historien her handler ikke så meget om det forhold, jeg er i. Det handler mere om de tanker, jeg gør mig. Og det er et kulturschok ud over alle grænser på den bedste måde. Ja. Vi er til karneval. Og jeg skal lige hurtigt høre. Den kæreste, er det et åbent forhold? Eller? Det er faktisk godt, du spørger, fordi jeg bliver forelsket i ham, fordi han er sådan en flirtende person. Aha. Jeg synes, når han kommer ind i et rum, alt bliver lyst op. Og jeg elsker måden, han flytter på. Jeg elsker måden, han går på gaden på. Alle kigger på ham, men han holder mig i hånden. Og sådan... Så flirten eksisterer fuldstændig, og vi ved begge to godt, at vi er to meget flirtende mennesker. Vi er i et lukket forhold, men da vi tager til Sydamerika, så ændrer det sig faktisk. Okay. Vi er til karneval, og her der bliver det meget tydeligt, hvordan flirten er noget helt andet. Fordi alle kysser med alle, også selvom de har kærester, er gift, står med deres børn. Alle kysser med alle. Okay. Der er bare kys i luften, og det er ikke... Jo, der er også en mega seksuel energi, men det er som om, jeg føler mere, at det er en kærlighedsenergi. Der er så meget glæde, der er så meget vavavum, at man kan godt kysse med hinanden. Okay. Og det, der så sker, det er, at der kommer... På et tidspunkt, så sidder min kæreste og jeg ligesom lige på en bænk og lige trækker vejret, du ved, lige drikker noget vand og lige sådan kigger... trækker vejret. Vi skal lige... fordi det er intens, det her karneval, ikke? Men så smukt, og vi sidder ligesom bare og observerer.
og så kommer der et par hen til os og spørger, skal vi kysse? Nej. Alle sammen, agtigt. Og så er det som om, min kæreste og jeg skal lige på dansk være sådan, og så er vi lidt sådan, ja, det kan vi godt. Det er da ligegyldigt. Og da det så er min tur til at kysse med hende her pigen, jeg har ligesom ikke tænkt over det. Jeg har ikke rigtig, jeg var bare sådan, det kan vi godt. Og så lige pludselig, så bliver det min tur til at kysse hende her pigen, og så går jeg fuldstændig i panik, og så siger jeg til dansk med min kæreste, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal kysse hende, og hvordan kysser man en pige, og hun kan ligesom, jeg går fuldstændig i panik. Ja. Og det kan hun godt se. Og så tager hun min hånd, og så er hun sådan, så lad os bare lige gå herover. Der er mig at kysse. Og jeg er sådan, er det okay? Han er sådan, ja. Og så sådan, tager hun min hånd. Det er et meget magisk moment. Så sådan, tager hun min hånd, og vi går op på sådan en bakke, og du ved, solen stråler, hun og glimmer i hele hovedet. Og så kysser vi, og det er virkelig magisk, og virkelig, virkelig cute. Og det sjove er, at jeg kommer tilbage til min kæreste, og jeg er ikke mindre forelsket i ham af den grund. Og vi ender ligesom... Tværtimod måske. Tværtimod. Det er som om, jeg er helt lykkelig, og han er sådan, wow, du stråler, og det er virkelig bare fucking cute. Og vi ender med til det her karneval og kysse med alle mulige. Men det sætter ingen tvivl i vores relation. Jeg bliver kun mere forelsket i ham, og vi skal ind i den samme bus og køre 16 timer til det næste hostel. Altså, vi er in this journey together. Men vi kysser med alle mulige, og der er en helt anden fløjt, og der er ingen skam, og der er ingen, der taler i krone. Nej. Og det er det, der lidt bliver problemet, for da vi kommer tilbage til Danmark, og lige pludselig har den her nye, på en eller anden måde, tilladelse til fløjt, og til, hvor meget vi kan shine med andre mennesker og være sammen, så kommer vi tilbage til Danmark og til København, hvor alle taler. Og det er som om, det lige pludselig er pinligt, at jeg har en kæreste, der fløjter med andre. Og det er lige pludselig som om, der ikke er plads til den her fløjt. Ja. Og det er meget, meget svært. Det bliver meget svært at være i vores, whatever man skal kalde det, åbne, flyttende energi. Men ikke så meget, fordi vi ikke stoler på hinanden. Det er faktisk rammerne omkring os, og alle andres syn på det, der gør det helt vildt svært. Klart. Vi flytter også i Danmark med nogle rammer for det. I hvert fald for, hvordan man gør det, og ofte, hvornår man må. Men sindssygt. Ja, det var en ret vild, og det var en og vild kontrast, der kæmpe er kontrast. Og imellem. det var faktisk en ret smuk oplevelse for mig, og det var en meget smuk. meget, meget givende, Ja. og så samtidig helt vildt trist og ligesom talte det hele på gulvet tilbage i Danmark. Det kan jeg så godt forstå. Okay, så vi har talt om mange ting, både i forhold til monogame forhold, åbne forhold, men jeg synes ikke, snakken i dag handler ikke så meget egentlig om, hvilket forhold man er i. Det, jeg tænker, der er vigtigt, det er at blive bevidst om, hvordan vil man gerne have fløjten skal fylde sit liv. Så derfor vil jeg gerne spørge dig om, hvordan man ligesom kan blive god til at sætte ord på sine behov. Hvordan kan vi hjælpe folk med, at man skal faktisk blive bedre til at kunne mærke efter og italesætte. Ja. Fordi det en ting er også at mærke det inde i sig selv, men en anden ting er også, hvordan italesætter man det over for sin partner, hvis man nu ikke er startet ud med at sætte rammerne for sit forhold. Altså, jeg har jo ingen erfaring med åbne forhold, så sorry. Men selv i et lukket forhold, alt ændrer sig. Vores sexlyst, vores energi, hvor meget space man har brug for. Det har ikke